Hvad sagde du? At du fik skudt hende? Ja. For helvede. Eller, jeg fik ikke skudt hende, for det lyder... det lyder som om du antager, det var et uheld, det var det ikke. Skød hende 2 gange lige i hovedet. Det var kraftigt, han står her. Det er Jakob. Er det Knudsen? Ja. Hvad fanden blev det? Jeg går lige og skyder Jakob. Nej. Hvad så, Knudsen? Prøv at kigge, der ligger fandme alt muligt lort over det hele, men han skal bare komme i gang. Ham Knudsen der, han laver kraftigt med en ski. Hvorfor står der en dåse sodavand i åbningen? Jeg ved det ikke, det er fucking det kraftigt med Knudsen, men jeg skyder ham snart, hvis han ikke opfører sig ordentligt. Jeg kører ham bare over. Du skal nok bare skyde nogle andre. Hvad fanden, han er kraftigt med i gang med at rydde op? Ja, han er der. Han får penge for det jo. Får han penge for det? Skyder han kraftigt med ihjel, mand. De skal kraftedeme have meget i nat. Der er også fest nede i vores samlingshuset. Er der? Nå for helvede. Ja. Lone, hun holder tale og alt muligt pis. Jeg gider ikke høre på det lort. Prøv lige at skyde ham der engang. Jeg kører lige hjem. Hun fik lige 2 nakskud. Sådan. Jeg har lavet en lille billedserie herovre. Noget jeg fandt på reolerne. Tismand. Janmand. Mandemand. Janemand. Jansemand. Dansemand. Jansemanses vandspand. Og folk nu bliver bange, fordi jeg kommer til at trække gunnen frem mig. Det var da ikke med vilje. Så står bare ikke og dele hash og kokain og hashishi. Det er jo ikke fordi vi gerne vil trække på dem, det er jo... Jeg har aldrig nogensinde nyt at trække pistolen. Aldrig! Og nogle gange sker det ved en fejl, og det kan de ikke forstå. Når den lige glider ud af bukskanten der, så begynder de, ikke sky mig, ikke sky mig. Så får jeg øjne, det var tit med at få skudt dem jo, så... Der var kraftigt med en betjent, der lige kom og gå ned ad indkørslen, man. Her? Ja. Der går nogen rundt udenfor. Der er kraftigt med en til. En betjent? Jeg tager mig ham. Ja, goddag betjent, hvad laver du her? Kan jeg hjælpe dig med noget? Skal du se her? Hold kæft, det er flot det der. Ja, det er godt nok et flot billede. Ja, det... Det synes jeg også. Det har været en af de helt dyre. Ja. Det har været dyrt. Det er noget, jeg af. Jeg overvejede at bruge det til arbejdsture, men jeg gad sgu ikke... Ja, det har jeg ikke. Nej, jeg har ikke. Hvorfor skulle jeg dø? Det ved jeg ikke på. Jeg synes, det var totalt fuldstændig urealistisk at dø efter 4 slag. Hvorfor skulle jeg dø? Tissemand, Jan, mand. Han er gået ud for at vande. Valdemar har givet Hjalte hjertekarsygdom. Kan du ikke lige komme? Og to sekunder. Skal jeg lige tage... Altså, skal jeg genere politiet, eller hvad? Jeg har bare lige fået dem til at løbe væk, så jeg kan deliver weeden til hende der. Hej. Det kan du bare løbe dem væk i dit skirt. Vil slås, eller hvad? Skal de skydes, eller hvad er det, vi er ude i? Jeg klaskede af en. Nu kommer der en patruljevogn. Har du solgt? Ja. Jeg bliver kørt ned af en politibetjent. Hvad laver han, mand? Han er blevet fuldstændig vanvittig. Jeg fik en, mand. Jeg har ikke flere skud. Jeg har ikke flere skud. Heller ikke mig. Jeg slår ham i gulvet. Jeg slår ham i gulvet. Vil du have en Aspen Death lige at ryge? Nu bliver du sort. Blev det der nemme sort, Jan? Prøv helvede, du er helt røde patvorter, Jan. Hvad har du lavet? Ja, men det var noget med en bagring. Nå, der blev vi. Der blev vi? Jeg synes, der var et eller andet. Der var et eller andet. Det er ikke sådan sindssygt meget for at skulle parkere den her lortebil inden for hegnet. Der var jeg fandme lige ved at køre Knudsen ihjel, mand. Der var godt nok ekko på. Hvad fanden var det for en lyd? Det ved jeg ikke. Hørte du det godt selv? Ja. Hvorfor fanden sagde den sådan? Nå, det er den helt ned i den anden ende af byen. Får jeg slidt hjulene ned på mit skateboard, fordi jeg skal køre så langt? Ja, men det ligner heller ikke noget. Helvede, mand. Det kommer aldrig nogensinde til at køre igen, det skateboard her. Det er en skygge af sig selv. Ej! Jeg har kraftet med... Jeg har givet hende min pistol, mand! Hvordan? Jeg kom til at tage ammoen, og så give hende pistolen. Jeg skal nødt til lige at pickpocket hende igen. Du har præsteret at vælge pickpocket hendes pistol, og du har på en eller anden måde fået efterladt din egen pistol i hendes lomme. Ja. Hold nu kæft. Ej, nu skal jeg fandme lande den igen, og nu er det bare en mega lille chance. Du er nødt til at komme og være klar til at skyde hende. Ja, men jeg kommer. Det venter bare der. Jeg står lige herovre. Jeg ser her. Ja, jeg missede big time. Ja.
ikke engang knalde ham egentlig, jeg er fyldt med... Jeg kan ikke ramme en skid. Sådan. Jeg tager en med. Har du skudt ham? Ja, ja. Hvordan fanden kan man loot dem? Det kunne du med ham der, kunne du ikke? Jo, men han var også i Kan live. du tage en? Kan du loot hende den her? Nej. Det Yes! tror jeg ikke. Det er heller ikke en kvinde. Jo, det er det. Nej, der skal ikke. Hvad fanden? Det har den kraft også, man. Så har jeg stået og taget en Matt Brown. Yes. Yes. Den unknown species, vi får, hvis vi putter donut i. Nej, stop den. Hvorfor? Jamen fordi det er ikke... Men der siger add donut. Der står Addy. Ej, din halvhjerne, mand. Addy donut. Det er simpelthen for dumt, mand. Der står add. Så havde jeg sgu da nok Donut. skrevet det foran de andre også, for helvede. Du lige fucket hele mixet op, mand. Det kunne være... Der, oppe i mit hoved, så havde du puttet alt det andet i, og så havde du senere hen fundet ud af, at der skulle addes det der i mixet. Ja, det, Jamen, du skal lige komme herover. Jeg har lavet noget reklame ned på bilvasken. Har du det? Jeg kommer da lige og kigger forbi, så Skal du se. Kom herover. trænger bilen til en vasker. Er det ikke godt? Jeg synes, det er meget godt. Er det ikke det? Det var jo bare skrevet. Jeg troede, der ville komme om et andet motto. Trænger bilen til en vasker. Nej. Fuld pede på den tocylindrede. Kører på 3 derovre. Ja, for satan! Der var lige 10.000 der igen. Nu holder du. Altså, der er ikke nogen grund til at stå herinde så lang tid, så man bare gør det hurtigt. Ja, man kan jo bare rulle. Det er jo faktisk bare en hæveautomat, det her. Ja, hvor man bare kan hæve statens penge. Eller Lille Lone, som hun hedder. Lille Lone. Er det hende, der ejer... Ej, men du smider nogle penge i en gang imellem, du. Hun sidder her meget jo, så det kunne lige så godt bare være hendes penge, vi hævede, jo, ikke? Der var lige 20. Vandt du på 2 samtidig? Ja. Det var ikke... Nej! Jeg tager lige lidt spænd mere. Han løb Pierre på vej på politiet, man. Jeg kan godt lige nå ind til. Ja, står lige til! fik du 10.000? Fuck, det er svært at komme op ad den trappe der, man. Ja, det kan altså nogen som dig godt have svært ved. Jeg er fuldstændig det gennemsnitlige normale menneske. Hvad fanden var det, der sagde ding? Jeg ved ikke, hvad du sagde, Ding. Det er kraftigt dit lommeur. Det skulle sådan, man ikke kunne få et, der var større. Det udstråler ikke så meget dominans, det der lille pisseur, du har hængende der. Nej, jeg ved det godt. Det kunne ligesom godt gå for at være et lille dame. Jeg har fandme glemt Knudsen. Knudsen, han står derovre. Han står derovre og dangderer den dog. Ja, han laver lige så meget, som han plejer. Det er også kun mig, der laver weed, synes jeg. Jeg synes ikke, du laver så meget. Og lige de sidste par dage, der har jeg ikke, fordi vi har været i gang med at flytte. Jamen, det har jeg også. Så har jeg jo stået i spidsen for det. Sammen. Jeg har jo stået i spidsen for det lort. Nej, der var ikke meget hjælp at hente over hos dig. Hold kæft, du har mange magasiner heroppe, mand. Det er fordi, vi er jeg ved ikke, om du er klar over det, Jeppe. Det har du nok ikke lagt mærke til, men vi er ligesom i gangsterkrig. Nu må du lige tage de sidste. Ja. Jeg kan godt tage de 2 Aspen Death. Dem kan jeg godt klare. Dem er der 3 af, så det ved jeg ikke, om du har lært at tælle. Nej, det er der så ikke. Der er 2. Nej, der er 3. Det ville være dejligt, hvis du ville høre efter, når jeg sagde noget. Der er politi ude foran, for helvede. Der er politi ude foran. Foran hvor? Ude foran basen. Pas på, hvad du siger. Der er ikke blokade, vel? Nej. Det var godt, for jeg kører rundt med 2 ton. Nå, det er okay. Må hellere køre pænt, Jeg har pistol på mig, for helvede. Jeg kører pænt. Det var ikke så godt, det der. Har du noget på dig? Ja, vognen fuld af virker, mand. Det må du gerne have det med, om du har våben på dig. Det har jeg også. Så kan du lægge det i her, så kan jeg tage dem og så rende udenom. Hvad sker der? Han smadrer mig, mand. Og nu bliver jeg handcuffed. Skyd dem. Øj. Ham er jo sgu også det. Han begyndte at smadre mig, fordi jeg sagde, at han skulle skride. Det er kunden, for fanden. Jeg døde. Nej! Jeg tror, de tager mit vejgård. Nej, de er døde. De er helt færdige, de betjente der. De kommer ikke på arbejde i morgen. Hvor fanden er bilen? Jeg køler lige din shotgun ind på hylden bagved dig. Også min pistol. Den har jeg ikke. Den gav du mig ikke. Den ligger i bilen så. Så skal vi finde den bil. Magnus, den holder inde på politistationen. Du kan ikke køre den vej. Du kan ikke køre den vej. Kan jeg det i allerhøjeste grad. For helvede, så skal jeg rode mig ud i noget nu. Nej, jeg dræber mig sgu da bare. Jeg skal nok ordne det. Ej, der er politibil. Magnus, det er lige ved sådan noget. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Jeg kører mig bare ned. Jeg er ramt.
Øj, de kan fandme skyde mig ind i hvilen, Jeppe. Der døde jeg og mistede mit shotty. Jeg skal ned og have et shotty, og så skal de dø alle sammen. Jeg har i hvert fald brug for hjælp. Jeg kommer. Jeg skal væk! Jeg har ikke flere skud. Hvor er han? Han er lige her. Ush. What the fuck? Ah. Jeg kan ikke finde W, mand.